Hello, ladies and gentlemen, og velkommen tilbage til afsnit 2 af Pokémon Scarlet og Violet. Jeg har jo valgt Pokémon Violet, og vi er faktisk midt i noget lidt intenst her. Vi er faktisk midt i en battle med et eller andet dude, som faktisk ejer den legendariske Travel Pokémon, som vi forhåbentlig kommer til at eje lige om lidt. Men vi skal først lige forbi hans lille mindre Pokémon her. Han har sådan et eller andet Aeon, en Squawit, og den brænder vi selvfølgelig bare. Og håber på, at det bliver en smal sag for vores Fury Coco. Og der var faktisk på sidste kommentar, der sagde, kunne jeg ikke lige hygge kameraet lidt heroppe, sådan at I kunne se det hele. Og det vil jeg heller engang gøre. Fordi så kan I se lidt mere af XP'en og lidt af hvert, og I kan se movesne og det ene og det andet. Så det, jeg tror, det er her omkring, vi ruller med kameraet, tror jeg. Alright. Så vi slog ham. Han havde bare sådan et lille Aeon Pokémon ting. Heldigvis så valgte han ikke at bruge sin Legendary Pokémon i den her battle, for så tror jeg, vi havde fået whoop ass. Så pretty cool, om han bare sådan lidt, åh, du slog mig, så nu får du bare den her Legendary Travel Pokémon. Prøv at se den der lille Jet Pokémon. Den er ret vild, den har sådan en Jet Engine som bagben, det er ret vildt. Wow, that was awesome, Daddy. Jeg elsker, at alle i spillet kalder mig Daddy, fordi at det var det, jeg hedder. Okay, han har den vildeste frisyr, ham der. Jeg tror, han bruger tør shampoo. Altså lidt for meget. Jeg har lige fået Miraidons Pokéball. Miraidon, det er den der Legendary Pokémon, der står bagved. Den er meget sejt. Miraidons Pokéball, det er en Pokéball, som kan indeholde mystiske Pokémon, nogen som er kendt som Miraidon. Okay. En dreng, der hedder Arwen, gav dig den her bold. Skal han forestille være en dreng, ham der? Han ser sådan rimelig grown ass ud. Okay, helt sikkert. Jeg håber, I vil like den her video. Der var så mange dejlige kommentarer på den sidste video med folk, der skrev. Jeg gad godt, det blev en serie. Den første video var virkelig hyggelig, og Johnny, flyt nu kamera, og du fatter ikke noget. Der var rigtig mange gode kommentarer. Og også en del likes. Så jeg håber, at vi kan fyre på 400 plus likes i den her. Og så kommer der et afsnit 3. Men lad os se her. Wait. Can you not hear me or something? Where are you going? Don't run. Fine. Okay. Så kan vi vide, om vi så bare får lov til at kaste vores anskaffende Pokeball på den her store purple Pokemon. Okay, wow. Så har vi en ny Pokemon, I guess. Det var faktisk hans Pokemon, som vi stjal, eller hvad? Okay, super. Aldrig har jeg nogensinde fået en Legendary Pokémon så nemt. Jeg fangede den ikke engang selv. Og jeg er svært ved at koncentrere mig. Hun er lidt hot hende der. Jeg håber virkelig, hun er over 16, ellers så har jeg et problem. Men hvad så nu? Har jeg så fået den der Pokémon, eller hvad? Sikkert. Nå, må ikke vi høre mere om det. Jeg har åbenbart den Legendary Pokémon nu gået for. Super duper. Lad os gå op i... Så er vi eddermame i gang. Open World Pokémon. Game. Hvis ikke det her, de fortjener et like, så ved jeg ikke hvad. Hvad er det der ligger oppe i bjergene? Kan I se der oppe i bjergene? Der ligger en bygning inde i bjergene. Altså det der kæmpe slot, det er skolen, tror jeg. Er det ikke det? Jeg tror det der kæmpe slot, det er skolen. Dernede ligger der en lille by med et pokecenter. Hvad er der ellers at se? Kæft, det ser stort ud, mand. Der var lige nogle seagulls. Wow. Fløj lige nogle måger. Kæft, mand. Kan jeg vide, hvad det er, det der oppe i bjergene? Kunne det være The League, der hvor man skal battle de der 8 på Victory Roaden? I don't know. Hvad ved du? Nu er jeg fandme gået hele vejen herop. Hvem er det? Megosa, eller hvad sagde du? The huge building with the Pokeball on it is our school. Jamen, så meget havde jeg faktisk regnet ud, at det store slot der, det var Hogwarts, bare for Pokémon-trænere. Jeg glæder mig da sindssygt meget til at komme i skolen. Det er nok det kedeligste, jeg har sagt hele dagen. Der er ingen, der glæder sig til det. Men mindre der er en lækker pige i sin klasse, som for eksempel hende her Anemone, eller hvad hun hedder. Alright. Det er en fantastisk verden. Noget af det, som Pokémon altså har fået revet et nyt numsehul over, det er, at folk de siger, at på grund af det open world, og de ikke sådan helt har programmeret det helt sådan super duper, så er der nogle frame issues, og blandt andet det her, når man kigger ud over den store verden, så render spillet ikke verden så meget, så det kan godt se sådan lidt grumset ud, og ikke så high definition-agtigt. Jeg synes ikke, det gør noget. Det er et Pokémon-spil. Altså, dengang jeg startede med at spille Pokémon, det var på en Game Boy, hvor der var 2 pixels. Det ødelagde ikke gameplayet. Det er ikke derfor, man spiller Pokémon. For eksempel, I kan se skiltet om, prøv lige at se skiltet om på Pokébygningen. Det her, det var faktisk eksemplet i netop den video, jeg så. I kan se den der Pokéball, der roterer oven på Pokémon-bygningen. Det skilt der, det er sådan en frame i sekundet. Ikke også? Det ødelægger absolut ingenting for mig. Altså, I kan også se toppen af træerne er sådan lidt pixeleret. Det er ikke derfor, jeg spiller Pokémon. Jeg er ærligt talt lidt ligeglad. Jeg ved ikke, hvad tænker I? Skriv i kommentarer. Ødelægger det noget for jer? Altså, jeg sværger, jeg har spillet... Det Pokémon, jeg spiller allermest, det er på en
Nintendo DS. Det er altså ikke verdens pæneste skærm, man kigger på der. Alright. Så jeg skal hen til Los Hvad for noget? Og det er den lille by her. Ja, det er den lille by med Pokécenteret. Hvad er det her for nogle seje... Hvad er det her for noget? Hvorfor er der sådan nogle Pokémons her? Jeg gad fandme godt have sådan en Houndoom der, mand. Det er totalt sejt. Eller Houndoor, eller hvad de hedder. De kan udvikle sig til Houndoom, og de er så ret sejt. Det er sådan en Dark Fire-type hunde-Pokémon. Og det er altså ret sejt. Sig mig engang, er det en Weedle? Ej, det tror jeg faktisk også, jeg sagde sidste spil. Det er overhovedet ikke en Weedle. Men det er sådan den nyere generations udgave af Weedle. Jeg aner faktisk ikke, hvad den kan udvikle sig til. Scatterbug. Dude, Scatterbug. Super effektiv, og det er hele grunden til, at jeg har valgt en Fire-type Pokémon her så tidligt i spillet. Der, den river bare numseholder ud af kroppen af de her Pokémons. Det er så vanvittigt. Fire, det har det bare med at slå grass. Hey, hvad sker der herovre? Hvad er det? Nå, det er bare et svin. Hey, sig mig engang. Secret Passage. Ej, hvis ikke de har placeret noget hemmeligt herovre. Og det har de, det har de, det har de. Jeg skulle lige sige, det er en oplagt mulighed for at placere noget juicy stuff til os. Okay, jeg løber bare lige rundt om dig, fordi du er no challenge. Okay, jeg håber, den her, det er mere end en Pokeball. Det må godt være sådan et eller andet, sådan rimeligt. Fordi det er okay gemt. En Revive, okay, lidt bedre, men ikke noget at råbe hurra for. Åh, så slap af, der er spawnet nogle dødt her, mand. Jesus. Alright. Hvad? Okay, det er stadigvæk bare grisen. Hvad er der ellers at kigge på? Jeg glæder mig til, at vi finder nogle lidt større... Area 1? Hvad fanden, der er en træner her? Hey, let's battle! Let's battle! Hvad fanden skal... Hey, prøv lige, hvad sker der deroppe? Prøv lige... Lad mig sigt. Der er noget deroppe på bakken. Hvordan kommer vi op på bakken? Så der er lavet en sten her, men jeg kan ikke komme helt op. Pis os. Oh, shit! Ja, jeg ved ikke, hvad der sker. Min Pokémon er gået rogue! Min Pokémon flækker bare ansigtet på de her Pokémon. Hvad fanden sker der? Den er gået rogue! Hvad sker der? Stop med at flække folk! Og sådan... Nå, jeg sidder bare og fyrer på ting lige nu. Okay, så hvis jeg trykker R... Så tror jeg bare, den går i selvsving. Åh, ja, det er rigtigt. Der er sådan en mode, hvor Pokémon kan battle selv. Jeg får ikke lige så meget XP, men kampene de er til gengæld rigtig hurtigt overstået. Det er ret sejt. Så prøv at se, jeg får 9 XP til Frikoko der. Så får jeg sikkert også 9 XP her. Okay, jeg fik kun 3 XP den her gang. Hvad så, hvis jeg rent faktisk selv vælger en battle? Det her det kommer faktisk til at påvirke vores fremtid i færre ret meget. Vi skal lige regne ud, altså hvor meget tid sparer vi? For jeg er ikke sikker på, at det kan betale sig. Men det er en meget hurtig måde at lige sådan flække nogle Pokémon, så man alligevel bare løber fremad. Okay, det er sådan en level 4 Pokémon. Jeg ved ikke, hvad level de andre var. Så jeg har fået 9 og 3. Okay, jeg får 18 for den der. Okay, så det giver markant mere, hvis man lige vælger at tage battlen selv. Men hvis man alligevel bare lige løber forbi nogen, altså, så kan man lige så godt lige flække den ud. Ikke? Plus det er meget sejt, at man kan gøre det der. Så det vil sige, hvis jeg gør sådan her, ikke? Jeg skal alligevel bare ned til ham træneren, så kan jeg bare lige sende fru Ikoko ud og battle lidt. Og så mens jeg, den gør det, så løber jeg herned. Så fik jeg 13 XP! Jeg ved, om den var højere level. Det er faktisk gag nok. Det er jo virkelig en fed måde at så bare lige høste. Hey, der skulle da en Psyduck dernede. Det gik jo lige over mit kamera, der er en Psyduck. Okay, den første sådan trainer battle ud i the wild ud over vores skolebuddy. Det fede ved trainer battles, det er, at de giver rigtig meget XP. Garnnøgleæderkoppen her, den kommer til at være rigtig svag over for ild, er jeg ret sikker på. Så vi bruger selvfølgelig Ember. Og vi one-shotter den, og jeg gætter på, at vi får en 20-30 XP for det her, fordi det er en træner. 30 vil ikke overraske mig. 27! Meget tæt på. Så pretty cool. Frikoko level 10 nu. Alright. Gay. Get wrecked. You defeated youngster. Hvad er det der for en Psyduck, der står og pynser på et eller andet der? Dine Pokémon er så stærke. Jamen, det er de. Du er bare til gengæld også virkelig slap. Ja, du må gerne bare lige flække ham der. Bum. Hvad er det for et rødt? Nå, det er der, hvor jeg sender den hen, eller hvad? Den her Psyduck, den skal vi fange. Eller, hvad hedder den? Hedder den ikke Psyduck? Eller den hedder... Jo, den hedder Psyduck. Hvad er det nu udviklingen? Hedder den blå and? Så det her, det er jo noget helt andet. Hvis så jeg bruger ild på den her, det er jo en vand-Pokémon.
Så jeg vil gætte på mit ember, det gør ingenting. Okay, det er faktisk okay. Men det er kun fordi jeg er så meget højere level end den her. Jeg tror bare vi bruger tackle. Please ikke dræbe den. Okay, super. Det er fordi at den skal vi 100% fange, den har vi ikke. Den twerker, så mit defense falder, fordi jeg bliver sårbar når jeg ser that ass. Vi bruger en pokeball. Kom her. Gør der kom 9 meter i, så nemlig. Hey, hvad er det for en blå Pokémon, der hopper rundt der? Nå, det er den der 51 XP fik jeg der. Hey, er det fordi det er en ny Pokémon, man får ekstra XP? Den har en kronisk hovedpine, okay? Super. Det er det træls for den. Den gider vi ikke gå med. Vi sender den bare til vores box. By the way, jeg efterlod jer lidt med en cliffhanger sidste gang. Jeg sagde jo, jeg havde et trick. Nu har vi jo valgt Fuecoco som starter. Og jeg sagde, jeg havde lidt et trick, som vi nok skulle få lavet. Og det trick der er, det er, jeg tror, inden for meget kort tid, så kommer vi hen til et sted, hvor man kan trade Pokémons. Det tror jeg, vi kan. Måske i den by her. Ellers så er der i hvert fald ganske kort tid, til vi kan. Og det jeg plejer at gøre, jeg gjorde det også i Sword and Shield, det er, at jeg... Det jeg gør, det er, at jeg i mit andet spil, det her det er jo Violet, som vi sagde jo Ellebelle mig at fortælle, og det blev Violet, vi startede med. Det jeg så gør, det er, at jeg starter mit Scarlet-spil op. Jeg starter Scarlet-spillet op, og sig mig engang, kan den også samle items op, når den gør det der. Det er sgu da meget sejt. Jeg starter Scarlet op, og så spiller jeg, indtil vi kommer hertil cirka, hvor man kan trade. Og så det første, jeg gør i Scarlet, jeg spiller bare så hurtigt, jeg overhovedet kan, til at komme herhen. Og så laver jeg et trade for min start-Pokémon i Scarlet. For et eller andet ligegyldigt Pokémon. Det kan være, jeg siger, jeg vil gerne give den her start-Pokémon væk, hvis du giver mig et eller andet specifikt Pokémon. Så logger jeg hurtigt ind på mit Violet-game. Og tilbyder den Pokémon, som det nogle gange er. Tager det trade. Og nu har jeg lige pludselig to start-Pokémoner i Violet. Og så kan jeg starte mit Scarlet-gameplay forfra, og så vælge den tredje og sidste Pokémon. Og så har jeg på den måde alle tre Pokémon. Jeg kunne egentlig også sende den sidste Pokémon over, hvis jeg havde lyst. Men jeg plejer bare at starte Scarlet-spillet med den sidste Pokémon. Okay, de her Psyduck skal jeg ikke bruge for lang tid på, fordi at på grund af min Fire-Pokémon, så kan jeg virkelig ikke rigtig gøre noget. Please ikke confuse mig. Tak. Altså, den er jo vand, så min Fire-Pokémon her, den struggler for sindssygt imod Psyduck. Plus, den er level 6, så det er også sådan lidt... 51, fordi den var level 6. Fy for satan. I den her episode, der kommer vores start-Pokémon til at udvikle sig til dens stage 2. Det er ret sejt. Jeg tror faktisk, helt korrekt, så hedder det stage 1. Kan det ikke passe? Det mener jeg, kan huske fra kortspillet. At der er din Pokémon, som er normal Pokémon, og så er der stage 1 og stage 2. Ja. Jeg mener faktisk, det er det. Selvom det burde hedde stage 2 og 3. Men det mener jeg faktisk, det er sådan der. Det her er en level 7. Hold da ferie, den er fandme høj, mand. Jeg glæder mig sygt meget til at tjekke, hvor den er water, jeg får. Hold nu kæft, det gør ondt, mand. De her water Pokémons hernede ved vandet, de er hårde mod mig. Nej, det kommer til at gøre sådan næste det her. Oh my god, du slår hårdt, buddy. Men det er selvfølgelig også super effektivt. Please sig, vi fanger dig i første forsøg, for jeg tror ikke, jeg kan tanke et angreb mere. Jeg tror, vi skal lidt væk fra den her flod her. Jeg fanger bare lige de her Pokémons, fordi jeg gerne vil have dem. Sender dem til min box. Får dem som en del af mit Pokédex, og så er jeg out her. Jeg skal ikke bede om det her, fordi at... Hold kæft, 40 juicy XP, vi er level 11 nu. Så har vi også en Azurill. Nå, hvor er den lille sød. En Polka-prikket Pokémon. Det er simpelthen dens type. Og den er Fairy, som er en af de nye typer her, der blev tilføjet for et par generationer siden. Ja, så vil vi også lige den ende på hylden. Jeg tror heller ikke, vi skal... Jeg tror godt, vi bare sådan kan smutte herfra. Jeg tjekker lige, om der skulle være Awakening, hvis din Pokémon sover. Der er nogle bær her. Prøv lige at se, så stor verden er. Det er det, der er så mega fedt ved det spil her. Verden er bare kæmpe. Er det et svin, der går der, eller hvad? Så kunne jeg godt finde på bare lige at sige... You go, girl. Eller hvad? Hov, jeg kom til at kalde ham ind. Flæk ham! Okay, så hvis jeg kaster min Pokéball helt hen på en Pokémon, så går vi i battle. Men hvis jeg bare kaster ham ud, og så sætter ham til at charge ind, så tager han selv battlen. Det var egentlig meningen, jeg ville have ham til selv at tage den her. Jeg har også set nogen, der er noget længere end mig. De har flere Pokémons til at gå ud af gangen. Det ved jeg ikke, hvordan man gør. Okay. Jeg så faktisk en Pokémon herover, som jeg ikke tror, vi har. Vi gik forbi her. Hvad er det her? What?
Den ligger og sover. Hvad er du? Hvad er du? Ja, jeg har faktisk også læst, at man kan gå op til Pokémons bagfra. Det burde jeg nok have gjort. Ja, jeg ved godt, det lyder lidt sus. Men hvis du angriber Pokémons bagfra, så er det noget med, så deres første tur angriber de ikke, eller sådan noget, fordi de sådan bliver overrasket, fordi man tager dem bagfra. Der! Nå, det var fordi den sov måske. Nej, det var satme ikke meningen, det der. Så den var hurtigere end mig, men den fik ikke lov til at angribe, fordi den var caught off guard. Okay, det er en rigtig pis faktisk, fordi jeg ville da virkelig gerne have den der. Jeg har ikke nogen derling. Sådan noget pis, mand. Sådan noget pis. Så skulle vi finde den sovende her et eller andet sted igen, hvis vi skulle have en chance. Ej, jeg ville så gerne have haft en derling. Jeg har den, ikke? Hvad fanden er det der for noget? Har vi den? Hvordan nu man gør? Den tror jeg faktisk, hvis jeg husker korrekt, at vi fandt sidste gang. Hvad er det, den hedder? Det er sådan en... Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Er det ikke den der? Er det ikke Young Goose, bare den går op, eller hvad? Er det ikke det? Nej, det er sgu ikke... Nej, det her, det er sgu en vand-Pokémon. Det er ikke Young Goose. Det lyder næsten som et rappernavn. Little Baby, Young Goose. Young Gangster. Okay, jeg tør ikke ramme den igen, faktisk. Fordi at heldigvis brugte den ikke et vandmove på mig. Men det er selvfølgelig fordi vi er nede ved floden. Det er jo det der er lidt fedt ved det her open world noget. Altså, de har jo nogle biomer, nogle biotoper pokémons. Nu er vi nede ved vandet, vi er nede ved floden. Det er sin egen sådan biotop, og derfor er der mange vandpokémons. Der er også tæt ved vandet, og i vandet er to forskellige biotoper, eller biomer, eller hvad fanden det hedder. Weasel pokémon, det er væsel. Og der er for eksempel i grotter, der er ude i det åbne. Der er Pokémon, der er aktive om dagen, om natten. Pokémon, som hænger ude nær træer. Pokémon, som er i... Altså, der er så mange forskellige biomer. Jeg tror faktisk også, der er sump og sådan noget. Der er en vand-Pokémon mere. Jeg går så ud fra, at det der rådyr, eller der... Jeg ved ikke, om det bare er i højt græs eller sådan i skovområdet. Det lå jo bare her og sov. Men det er det eneste, jeg har set. Og jeg er så træt af, at jeg bare plukkede det ned. For nu er jeg sådan helt, hvornår kommer det til at spawne igen? Du boller bare lige ham der. Jeg er sådan helt... Wow! Han kom lige efter mig, ham der. En Pokéball. En masse ligegyldige Pokémons her, som vi allerede har, og vi ikke skal bruge til noget. Nu kan jeg da godt nok blive sådan helt... småt deprimeret, fordi jeg vil da gerne have det der rådyr. Jeg skal også passe lidt på, fordi de kan jo være røvsvære at se, hvis de rent faktisk ligger og sover i græsset, ligesom de gør i virkeligheden. Så er de jo... Det var lige her, var det ikke det? Men det her, det er bare en masse Pokémon, så jeg ikke kan bruge til noget. Hvad hvis jeg lige prøver at gå over på den anden side af engen her? Jeg kan se, der er nogle Psyducks og noget her. Den kan vi lige battle. Jeg får noget, lige 7 XP. Altså, det er så sindssygt, alt det her XP, man får bare sådan ved at løbe videre. Mister min Pokémon overhovedet? Hey, hvad er det her for noget? Er det ikke en anden farve beam? Eller det er sgu da en gul Pokéball. Og det var en TM! Nice. Og det var den der TM, der gør, at hvis når du bliver slået, og så du dør, så overlever du angrebet og har 1 HP tilbage. Det er virkelig en nederen ting. Altså i hvert fald, når man kæmper mod Pokémon, der gør det. Stadig ingen derling. Til gengæld, ladies and gentlemen, så har vi ikke den her bad boy. Den kan vist nok udvikle sig til noget ret vildt. Den ser pisse ligegyldig ud her, men den kan blive ret vild. Og jeg tror faktisk, den kan blive så vild, at vi faktisk vælger at tage Ralts med i vores gruppe, og måske bruge den som vores græs-Pokémon. Okay, Frue Koko, han har 1 HP. Det er ikke sådan super godt. Så Frue Koko dør faktisk nu. Så for første gang skal vi have en anden Pokémon ud, end vores start-Pokémon. Troede jeg. Vi kan også gå sådan fuldstændig, altså bare prøve at se, om vi kan være heldige. Men den har stadigvæk grøn HP, så jeg tænker, der er en rigtig stor chance for, at den hopper ud. Men det er alligevel den lave Pokémon. Så vi får altså Ralts. Jeg tror faktisk, vi skal have et party switch her. Jeg tror faktisk, vores Tarantula, den der garnnøgle spinne på... Nå, den er Psychic og Fairy. Det er mega fedt. Den adder vi altså til vores party her. Det gør vi 100%. Nu kan I så ikke lige se det med kamera, men vores Tarantula, den der garnnøgle-edderkop, vi også møder hele tiden, den bytter vi altså ud for Ralts. I kan se,
Der er også gjort plads til dens udvikling. Den kan udvikle sig, og den er ret fed, dens udvikling, så vidt jeg husker. Hvad er det herhenne? Altså, vi kommer aldrig videre, fordi der er så mange spændende ting. Okay, spændende ting. Det var bogstaveligt talt bare svin, jeg løb ind i. Mega fedt, vi fandt den der TM. Wow! Hvor fanden er min Pokémon? Forsvar mig! Jesus, han løber efter mig, ham der. Gør noget! Er det, fordi han er død, eller hvad? Nå, han gør det ikke, fordi jeg ikke vil kunne vinde. Han har sådan nogle sveddropper, der sådan, phew, der popper ud af hans hoved. Det er, fordi han ikke kan vinde. Hvilket giver mening. Han har kun 1 HP. Hvad fanden er det her? Åh, de er søde. Hvad fanden er det nu, de hedder? Er det jo Jigglypuff? Hvad er det, de hedder? Mini? Wiggly? Igglypuff? Okay, men Frikogo, han får desværre sin første death her. Nej, okay, den prøvede at cute mig helt ud. Frikogo fell in love. Okay. Den gør sådan, den får mere forsvar. Altså, det kan ikke passe, at jeg skal vinde 2 Pokémon battles med 1 HP. Hvis jeg gør det her, hvis jeg rent faktisk fanger den på first try også, og slipper afsted med det her med 1 HP. Wow. Min Frikogo, den er simpelthen ikke død endnu. Den render rundt med 1 HP og bagler den helt af. Jeg kan lide det. Frikogo vil gerne lære Moved Bite. Ja tak, det skal vi helt sikkert have. Og så skal vi, har den ikke growl eller sådan noget? Den har lære, det skal vi helt sikkert bare, det kan også bare erstatte tackle. Men det er fint nok at have både, det er dark attack, er det ikke det? Sådan der. Bite, er det ikke dark, eller er det physical? Wow, den... Og det, er det Frikogo, der lærer det her også, eller hvad? Nej, okay, det er vores Pawmi. Dope. Den har også lige lært, hvad hedder det? Charge, eller hvad hedder det? Sejt. Det bliver fedt, når vi kommer længere, og så se alle de her moves. Altså, det fede ved at spille sådan et spil her, open world, med sådan rimelig grafik og sådan noget, i forhold til, ja, for eksempel DS-spillene og sådan noget, det er, at movesene har jo rent faktisk animationer, altså sådan rimelig flot animationer, i forhold til, hvad man er vant til. Så det er ret sejt at så rent faktisk se. Jeg glæder mig til at se sådan noget Hydro Pump og de der Flamethrower, de der psykopat moves, hvordan de ser ud. Nå, jeg løber i hvert fald lige her. Jeg kunne se, der var en Pokémon lige her, vi lægger fejl, men jeg bliver nødt til at løbe herhen, fordi vi skal simpelthen have givet Frikogo lidt thai massage og måske en kaffe latte. Han skal lige have det godt igen. Hey, prøv lige vent, det er her man kan bytte, tror jeg. Nej, okay, det er Pokémon, der kan man købe ting. Okay. Eller er det her? Nej, det er TM-maskinen. Okay. Okay. Så det er ikke her, man kan bytte endnu. Det skal så siges, min første video, den var en time. Nu har vi spillet næsten en halv time. Det tager ikke halvanden time at komme til det første sted, man kan bytte. Jeg har læst, at man kan komme hen til det første sted, du kan bytte Pokémons inden for en halv time, hvis du bare sådan pløjer igennem. Jeg har fanget alle Pokémons på min vej. Jeg har battlet alle. Jeg har prøvet at tage alle collectibles, jeg kan finde. Nej, det er fandme her. And at the Union Circle, det er sådan en lille plads ved siden af bygningen. You can connect with other trainers to find yourself some adventuring companions. Så halvanden time brugte jeg på at komme her til cirka, nok nærmere en time og 20. Og det var ved at gøre alting. Jeg tror nemt, jeg kan komme hen på en halv time med mit andet spil, hvis jeg bare pløjer igennem. Hvilket jeg tror, jeg gør. Ah ja, det er så det her, jeg allerede har fundet ud af, at hvis du trykker R, så pløjer din Pokémon bare frem. Når din Pokémon har lav HP, så vil den ikke gå ud og explore på sin egen hånd, nej. Og det var det, jeg fandt ud af til sidst, så vil han ikke gå ud og fight længere, fordi han var ved at dø. Den kan battle med auto-battles, hvilket er rigtig cool. Så kan den battle, mens man bliver ved med at explore. Ja, det er ret sejt. Havde jeg fået hele mit party, eller hvordan? Nej, det har jeg faktisk ikke overhovedet. Ja, jeg vil gerne hele, tak. Eller jeg vil faktisk godt hele den ene Pokémon. Det er kun Frikogo. Jeg har slet ikke haft andre Pokémons ude end Frikogo. Alright. Er I sikre på det her, I vil have kameraet? Jeg synes, det var mit skærm venstre side, I skrev. Men jeg ved ikke. Når du ikke ved, hvor du skal gå hen næste gang, så kan du altid spørge ved Pokémon Center. Så kan de give dig tips om, hvor du skal gå hen. Okay, det fede ved det her spil, det er jo også, at det er meget valgfrit, hvad du vælger at lave. Og hvilken slags storyline du forfølger. Der er jo ligaen, du kan gå hen til. Så er der det her med at catch Titan Pokémons. Og så er der
de her Team Rocket-agtige typer, som også har et eller andet. Hvor vil du gerne have at gå hen? Er det bare skolen, eller hvad? Lad mig gætte. Ja. Mhm. Ja, så jeg skal til skolen. Hvad fanden? Hvad laver du her, Granny? Okay. Hun vil bare gerne reklamere for, at det her det er bare et super spot. Nej! De her Pokémon, de er despawnet. Der er lige despawnet en helvedes masse Pokémon her, som jeg ikke havde. Det har jeg lidt lange løg over, faktisk. Men sygt nok, jeg har... Jeg gik... Hold da, hvad sker der her? De spiller kicks, eller hvad sker der? Ej, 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 ej. What, han deler bare ører til over ud, mand. Det er jo sindssygt, det her. XP'en, den tigger bare ind, mand. Okay, det er nuts, det der. Okay, det er nuts, det der. XP'en, den tiggede bare ind. Kæft, det var gagag, mand. Det er mega fedt, at man bare lige sender ham ud og bare sådan lidt slap the shit ud af de der boys, og så kan man bare selv løbe videre og hygge og lede. Okay, jeg tror, for videoens skyld, så bliver vi nødt til snart om... Hey, hvad sker der her? The birds? Birdie birdie nam nam. Jeg vil bare gerne lige slås mod en af jer. For jeg har ikke dig. Men for videoens skyld, der synes jeg, vi skal løbe videre nu. Vi skal komme op mod skolen, ellers så bliver vi aldrig færdige med det spil. Jeg prøver at lade være med at dræbe den der. Det gik meget fint. Jeg synes, vi skal løbe op mod skolen. Jeg ved, om jeg egentlig bruger... Nej, okay. Alle mine moves, Bite, Ember, Round, og så Tackle har jeg lige brugt en af, ikke? Se, det er 34 ud af 35. Men det vil sige, når jeg sender min Pokémon ud i Auto Battles, så bruger den ikke engang... altså, de der charges af mine moves. Altså, han har jo lige tævet 5 Pokémon, så han burde jo have brugt 5 charges på moves. Men det gør han ikke, når han autobattler. Hvilket bare gør det endnu bedre at autobattle. Er Pokémon i luften? Er det fordi, det er en flying type, eller hvad? Sygt nok. Så har vi også en Fletchling. Vi har fandme... vi har godt nok mange Pokémon efterhånden. Men det havde jeg også læst, at rute 1 i spillet, jeg ved ikke om det her det tæller som rute 1, jeg tror i hvert fald area 1, at der er så liderligt mange Pokémon, som man kan finde allerede i starten af spillet. Og det er jo så det, vi virkelig opdager nu. Der er bare psykopat mange mons. Jeg tror, jeg vender om nu. Jeg giver op nu. Jeg erkender, at det her det er et enormt område. Det er virkelig et open world game. Jeg lægger mig fladt ned og siger, den der derling, som jeg kom til at one-shot med mit fire attack, det var en fejl. Okay, han mistede meget HP der, min Fuecoco. Fuecoco kom tilbage til dig. Han slæd sig selv op. Nej, så han vandt engang. Har den så stadigvæk fuld HP, den her Psyduck? Okay, den har mistet lidt. Okay, så man skal også passe en lille smule på. Nu sendte jeg den direkte, altså i døden imod den her Psyduck, som er vandtype og er faktisk ret høj level og sådan noget. Det skal jeg bare passe lidt på, man kan godt se. Den røg lige ned på halv HP, min Fuecoco, efter den der. Okay, ikke flere Psyducks. De slår simpelthen for hårdt. Vand er ikke sundt. Okay. Derling, det er helt sikkert ikke en super sjælden Pokémon, så vi skal nok få muligheden for at finde den senere. Det er jeg sikker på. Jeg synes bare, det var lidt ærgerligt. Hvad er det her? Og det var den der Pokémon, som jeg despawnede sidste gang. Det er den der Rockruff, eller det er den der... Hvad fanden er de hedder? Fido? Nå ja, selvfølgelig. Det er en Lightning-type hund, er det ikke det? Vi får rigtig set, altså vi får showcased en helvedes masse Pokémon her. Jeg håber, I synes tempoet er okay. Jeg tager mig virkelig god tid. Altså det er sådan, jeg spiller Pokémon-spil. For jeg synes også, en del af det, det er jo bare at se Pokémon'sne og bare sådan hygge med det. Alright. Vi har eddermame med mange Pokémon's i vores decks allerede. Vi er knap nok gået i gang med historien. Men det fede er, så behøver vi ikke fange dem her senere. No sir. Så det er veldig nice. Okay. Fedo, det er en fairy Pokémon. Hvor femset. Du er så femset. Du er sådan en bitte femsemann. Jeg glæder mig til min decklet, den bliver til Dugtrio, så begynder den altså at kunne lave noget serious damage til dit ansigt. Got my Pokémon healed all up. Er det ikke dig, jeg allerede har battlet mod, eller hvad? Var du ikke youngster? Eller er du en anden youngster?
Hvorfor er det, vi bare gennemtæver små børn? Altså, er det ikke politisk ukorrekt? Hun er en student, og hun går da i hvert fald ind i de lille klasser. Hvorfor overrasker det mig ikke, at du ruller med et svin her? Hvorfor overrasker det mig overhovedet ikke, at du ruller rundt med et svin? Hold da ferie. Det var næsten one shot. Tænker bare, vi gør det igen. Havde du kun én Pokémon, eller hvordan? Var det det? Eller har du en round 2, du vil? Wow, det var simpelthen det. Det var pinligt, det der. Stop med at battle, det er ikke for dig. Find noget andet at lave. Noget OnlyFans eller et eller andet. Det, battle er ikke dig. Jeg bliver nødt til at være ærlig. Sig mig engang, hvad er det her? Har vi den? My bad. Den havde vi ikke. Your Pokédex has been updated, fordi jeg bare gennemtævede en Whopper. Nå, shit man, den havde vi ikke. Det er vildt så mange Pokémon, der kan spawn. Altså så mange forskellige Pokémon, der kan spawn. Den havde jeg sgu ikke. Så der er nok nogle af dem, de spawner ikke så meget. Fordi for eksempel Deerling har jeg kun set en af. Whopper har jeg kun set en af. Og så er der andre af dem, for eksempel de der Psyducks og sådan noget, de er bare overalt. Nu tænker jeg, at vi løber videre, og så må vi prøve at catch dem her et andet sted, eller på et andet tidspunkt. Jeg tænker, at det er planen. Let's move, ladies and gentlemen. Okay. Så vi må nok egentlig, hvad er det, der ligger her? Den despawner lige. Super. Hvad med, at vi lige healer op, og så går vi videre? Hello, Cocoon. I would very much like to adjust the heal. Alright, thank you. For jeg går ned som HP. Skal vi prøve at bruge en af de andre Pokémon snart egentlig? Vi kan godt rearrange vores party, og så for eksempel rulle med en Diglett. Handy functions to remember. Okay. Det er kamera-appen simpelthen. Okay. Så kan jeg lige se selfies her. Okay. Got it. Nu er jeg ikke lige selfie-typen, men helt sikkert, så ved jeg det. Hvad skal jeg i den her by her? Hvad så der, Miss Fat Ass? Vi har nogle desserter, der vil smelte dit hjerte. Hvad fanden gør de? Experience point power. Catching power. Okay, sygt, de giver simpelthen buffs, de her is her. Vildt nok. Psykopat nok. Nå, så du leger med de små fugle. Nå, hvor er det sødt. Men jeg er kommet for at tage livet af dem. Flæk nu, de her fugle! Okay, dem kan... Er det fordi, vi er inde i en by her, ikke vil flække dem, eller hvad? Tror jeg. Wow, det er en Tauros. Ej, hvor sindssygt, mand. Må jeg få din Tauros? Nej. Jeg kan huske i Pokemon Go, der var det en af de der, hvad hedder det, sådan region-baserede Pokemons. Du kunne kun få den i Amerika og sådan noget, Tauros. Du kunne ikke få den i Danmark. Jeg kunne se, en af mine venner, han skulle rejse til Amerika, så fangede han et par stykker og tog dem med hjem. Det var fedt. Det var fedt. Hvorfor er det, jeg egentlig blev ved med at løbe rundt ude i græsset? Burde jeg ikke være inde i byen og explore? Jeg synes bare klart, det er fedest at løbe rundt herude og så finde alt muligt sejt. Nå, vi skal vel op mod skolen, tænker jeg. Det er godt nok en flot uniform. Det fortæller mig, at du er en Pokémon-træner og en lille elev. Cool. Lad os komme igennem Los Platos. Og så... hvad fanden er det, der sidder på toppen af huset deroppe? Men jeg må ikke... jeg må ikke battle Pokémon, eller hvad? Her i byen? Jo. Alright, let's keep it moving. Så vi skal op til skolen. Hvad finder vi her? En antidote. Ja. Yeah. Alright. Hvad med nogle mons? Dig er jeg træt af. Dig har jeg kigget rigeligt på. Okay. Den havde jeg godt nok, den der, ikke også? Hent en TM!
De er rare. Jeg ved, om jeg kommer herop igen, eller om jeg bare... Rest. The user goes to sleep. Åh, jeg kan komme op her igen. Sands. Hvad er det her for noget? Kan jeg... Okay, det kan jeg ikke. Så jeg må ikke gå ned i vandet. Hvad så, hvis jeg kaster min Pokémon ud for battle, jeg? Hør! Okay. Måske ikke det fedeste faktisk at smide min Fire Pokémon ned i en sø, nu når jeg kommer til det. Jeg er bare verdens dårligste træner. You go, FreeKK, ned i vandet og drukne dig selv. Giver 100% mening. Kæft, der er mange mons her, mand. Det er helt latterligt. Hvad er det for en lille ananas-Pokémon? Hehe, jeg har to. Hvad har du to af? Testikler eller Pokémon? Hvad snakker du om? Hold da, critical hit, Sunken GG. Hvad fanden skal man gøre? Stakkels Sunken, der bare bliver sparket i The Clunkon. Hvad med, har du to Pokémon? Er det fordi du er battle, eller hvad? Du må sige til, din lille boy. Skal du have nogen på hovedet? Jeg er klar. Sig mig gang, jeg tror jeg har fundet en Deerling, der sover bag et skilt. Den der evasive Pokémon, som simpelthen har undgået vores blik. Jeg tror den sover herovre bag et skilt. Nu despawner den sikkert, det skulle fandme ikke undre mig. Okay, lad os se hvad du kan. Du kan ingenting, eller vi får i hvert fald ikke at se hvad du kan, fordi du blev one-shotted. Okay, den er ikke despawnet. Der ligger en Deerling derovre bag skiltet, kan I se det? Ray, jeg vil faktisk gerne switch Pokémon. Jeg kunne godt tænke mig at prøve min Diglett nu. Lead Pokémon, den får også mest XP. Go Diglett. Hvor fanden er den? Hvor er min Diglett? Houndour. Nice. Sådan en gad fandme godt her, mand. Den der Houndoom, den kunne udvikle sig til, er virkelig cool. What can ghost type attacks? Hvad fanden var det? Hey, Houndour flinched og kunne ikke bevæge sig. Sejt. Jeg føler, at kameraet det ikke lige gør mig nogen tjenester lige her. Okay. Ja, Diglett, han er altså lidt svært ved at tage den her level 5'er ned her. Okay, endelig. Jeg tror, at Diglett, han får juicy XP af det her. 47! Yikes. Træner ikke også? De giver bare kassen. Det er lækkert. Okay, ikke despawn, ikke despawn, ikke despawn, ikke... Okay, den despawner nu, fordi min scatterbug nu udvikler sig. Det er 100% den der Deerling, den er despawnet nu. Men det er vores første udvikling. Okay. Spewpa. Okay, men det er ikke den sidste udvikling, vel? Også en bug-type Pokémon. Jeg er ret sikker på, at den har en tredje udvikling. Jeg ved ikke, hvad det er, men... den er ikke despawnet. Er det ikke en Deerling? Hvad fanden er det? Nej, det er ikke. Det var en mønt, simpelthen. Okay. Jeg troede, det var en Deerling, der lå og sov. Okay, men imens jeg battlede, der så jeg også lige heroppe i baggrunden, at der var et eller andet. Det var heroppe. Okay, der var totalt facen der, men jeg var sikker på, at det var en Deerling, og så er det en mønt. Kæft, så ligegyldigt. Eller, det er ikke sikkert. Det kan da godt være, det var en god mønt. Hvad ved jeg? Okay. Nå, men lad os fortsætte om mod skolen. Vi kan altid komme tilbage til den her vej og flække ting og sager og fange nye Pokémons, tænker jeg. Så lad os bare bevæge os opad. Det er også godt nok at få lidt XP. Vi kommer helt sikkert til at møde nogle trænere, som kan nogle ting snart. Og der er i hvert fald en træner, en tyk træner, der står deroppe. Og han leder efter problemer, det kan jeg se allerede her. Amber. Det fede det er, jeg er ret sikker på, at vi kommer til at være 40 minutter ind i videoen. Jeg plejer at lave dem en times tid. Ah, FreeKK, han kommer sgu nok ikke til at udvikle sig i den her video alligevel. De her levels, de begynder at blive lidt hårdere. De begynder at blive lidt småhårdere, de her levels. Hvad fanden er det her? Hvad fanden er du? Hvad, er du en mælkebøt? Den kan jeg ikke huske, den der katte. Kan jeg huske navnet? Barnsley. Okay, det kan jeg ikke lige... Ej, det er virkelig noget pis. Jeg over... Fake tears. Jeg overvejer at bruge Ember på den, bare for at skade den lidt mere, men jeg er bange for, at jeg dræber den. Vi kan selvfølgelig også prøve at bruge Bite. Hvor meget skader det? Okay, bedre. Jeg mener, Bite har høj chance for critical hit. Jeg mener, det er ligesom det, der er med Bite. Så det tør jeg ikke bruge igen, hvis det skulle crit.
Så får vi lige Barnsley også. Thanks. Barnsley was caught. You got a Barnsley. James Barnsley. Dope. Dope. Hvad, når det er en rock-type Pokémon. Okay, men så havde ild ikke været godt. Det kunne jeg sagtens have brugt uden at dræbe den. Jeg mener faktisk, ild er svagt mod rock, så vidt jeg husker. The rock. Alright. You go, Frue KK. Flæk nogle ting. Du flækker bare alt det, du har lyst til. Så går jeg lige herover og flækker ham her. Hvad ved du, man? Er der et problem? Kan man se, hvor mange Pokémons de har et eller andet sted? Det plejer man at kunne se i spillet. Han er simpelthen pedellen på skolen. Okay. The janitor. Alright. Got it. Jeg ved ikke, hvad type din Pokémon er. Og han har en. Okay, det står deroppe i højre, helt oppe i højre hjørne. Der kan man se, at han bare er en Pokémon. Og hans Pokémon, den får flæk i røv. GG. Der er en masse fugle her, hvilket basically vil sige en masse juicy XP til mig. Jeg autobattler bare lige de her fugle, og så går vi videre. Alright. Det her, det synes jeg virkelig er det cooleste. At man bare kan sende ham ind i sådan en cirkel af Pokémons, og så flækker han dem bare. Imens man bare løber videre. Kæft, det er sejt. Autobattle er faktisk meget cool. Det kan jeg godt lide. Det bliver bare ved med at få juicy XP. Det bliver bare ved med at tække ind. Og den er den. Vi har ikke den her Sunkern. Sunkern on these clunkern. Sunkern on these clunkern. Vi kom til at dræbe den sidste gang, tror jeg nok. Bite. Okay, det var det, jeg siger. Bites ting er, at det har høj chance for critical hit. Ligesom det gjorde der. Jeg kan umuligt ikke fange den her Pokémon. Den er så lav, så svag. Det er. Jeg tror, har jeg overhovedet prøvet den Pokémon, der hoppede ud i noget. Det er faktisk lidt vildt. Det plejer faktisk at være noget sværere at fange Pokémon. Altså, man plejer faktisk helst at skulle have dem ned i det røde, før man sådan er nogenlunde sikker. Men jeg tror ikke, jeg har prøvet en eneste Pokémon, som er hoppet ud. Hvilket er ret vildt. En grass Pokémon. Du kan bare skrive til min boxer, kan du. Du kan skrive ud i boxet. Jeg skal ikke bruge dig til noget lige nu. Så det kan du bare gøre. Alright. Ved I hvad, der faktisk ville være sindssygt. Hvis vi gik ned i vandområdet, ned til floden dernede, smækkede Pormy ind som vores lead Pokémon, vores lead singer. Den er jo Lightning. Det er jo sådan en Pikachu hyldest. Skal vi lige tage den her på sengen? Den ligger så over. GG. Hvis vi gik ned til vandet igen, smækkede Pormy ind som vores start-Pokémon, og så bare XP Candy. Det ville jeg da egentlig gerne lige prøve at bruge. Hvordan gør jeg det? Her. Det kunne jeg da godt. 100 XP! Det kan godt være, de skriver, at det er en lille, men altså 100 XP, det svarer til at slå to trænere eller sådan noget. Det er altså udmærket. Hvad er det for en, der går her? Hvad er det her? Hvad fanden i helvede er det for et misdannet ansigt, det her? En Shroodle! Okay, lad være med at kridte. Ikke kridte, ikke kridte, ikke kridte. Got it. Got it. Got it. Eller krit. Eller krit, altså det kan du også bare gøre. Det er også fint nok. Nå, men nu har vi da mødt den i det mindste, så kan vi altid finde den igen. Alright, flæk ham der. Okay. Klart den Pokémon, der er flest af, som vi har mødt flest af, det er helt sikkert det der svin der. Hvordan kommer jeg ind til skolen? Altså, så der er hegn der. Jeg skal godt nok ind den. Ja, okay. Det er den her vej. Got it. Her er der sådan en træner, vi kan flække, hvis vi har lyst. Vi kan hele vores Pokémon, inden vi går derind. Det er en god idé. Guess this is it. I guess. Okay. Kom bare med det, din delivery guy. Jeg elsker, der løber et svin bag ham. Okay. Please sige, du har 2 months.
Eller han har Juicy XP. Hvorfor har I altid kun én mon? I skal have noget mere at byde på. Det er mere XP til mig, mand. Jeg tror, jeg er overlevelet til det sted her. Eller det er min main Pokémon i hvert fald. Den er totalt overlevelet, fordi vi er sådan meget grundige. Altså den one-shot og træner os Pokémon. Så det er nok godt nok, vi går lidt fremad. Hvad er dit problem? Jeg er en Pokémon Liga repræsentant. Det er jo deroppe, hvor man skal Victory Road, hvor der er de der Fantastic Four, eller hvad fanden de hedder. Hvis du kan finde fire trænere her i området, så kan du få en pris. Indtil videre, så har du defeated fem trænere her. What? Nej, nice, så fordi jeg har slået en mængde trænere i det her område, så fik jeg lige Thunder Wave. Fedt, mand. Ej, hvor cool. Fedt. Hvem er du? Nå, så kan jeg lige sende min Pokémon ud her, imens jeg lige healer, tror jeg. Ej, okay, han kan vel ikke fight, mens han bliver healet. Det vil være helt gagag. Han fighter faktisk nu, kan jeg høre. Gudu. Alright, så vi healer, og så går vi ind i skolen, og så ser vi, hvad der sker. Ja, yeah. Altså, jeg kunne fandme godt. Jeg synes, det er så hyggeligt at spille Pokémon. Det får ikke så mange views. Det er også okay. God of War får heller ikke så mange views længere, men jeg er sådan rimelig fanget af at spille Pokémon igen. Kan jeg mærke allerede nu, efter 2 timer. Det er hyggeligt. Jeg kan rigtig godt lide det. Og nogle gange igen. Jeg er virkelig også bare på min gaming-kanal kommet derhen, hvor jeg bare sådan, jeg spiller ting, jeg synes er sjovt lige nu. God of War, Pokémon, NBA. Og det gør mig gladere, kan jeg jo mærke. Så er sådan lidt, ikke så mange views, men det er faktisk okay. Gør ikke så meget. Hygger bare. Alright. Det er sgu da Samrita fra Robin Samse. Okay, så inden vi går ind i skolen, så skal vi lige have... Det her er sådan en glimrende måde at lige lave et check-up. Hende er Anemone. Hvad fanden hun hedder? Ammonia. Ammonium. Det er altid... hun er ikke sådan vores rival, men er det lidt alligevel. Spillet har altid sådan en rival, der vælger en af de andre start-pokémons, og så skal man battle rivalen sådan i løbet af spillet. Hende her, hun er sådan lidt... Altså, hun er ikke sådan en anti-held, ligesom rivalen normalt er. Hun er faktisk vores ven, hvilket gør det lidt weird at have hende som en rival. Men det er altid nice, inden man kommer til et nyt område, så laver man de her check-ups, hvor man lige ser, har du udviklet dine pokémons nok? Fordi ellers så får du røv af de her, din rival. Så nu får vi virkelig svar på, om vores Pokémon er overlevelet, eller hvad de er. Fordi at, hvis ikke man har fået nok XP, så kan man sagtens tabe til vores rival. Og der plejer også at være flere trænere, eller undskyld, Pokémons. Jeg kan godt være med, at hun har mere end én. Hun har 2 Pokémons. Hun siger det rent faktisk. Så hun har 2 Pokémons. Det fede for mig så, det er så, at Sprigatito er selvfølgelig en græs-Pokémon. Og min er en fire-Pokémon, så det er lidt bad times. Den bliver one-shotted. Det er ikke helt en fair test. Men den var alligevel 8 alligevel. Hendes anden Pokémon går ud fra er svagere. Den er garanteret level 7 eller sådan noget. Hvad er din anden Pokémon? Det er en hvad? Pawmi. Okay. Jeg tænker bare, vi beholder Fuecoco. Så ligesom os har hun også valgt at bruge en Pawmi. Lightning type Pokémon. Og den er level 9 alligevel. Er den ikke højere end hendes main Pokémon? Hvad siger hun med mit asshole? Hvad? Battling altså blaster noget med et hole. Holy. Så bliver vi sgu introduceret til Terrestrializing, eller hvad det hedder. Som er sådan gigabattle, megabattle funktionen i den her generation af Pokémons. Terrestrializing. Det giver... Gud. Det gør, at Pokémons, de vist nok kan ændre type, og nogle gange også få helt andre moves, og bare generelt bliver sådan helt OP. Så det er lidt vildt, det her. Wow, nu fik vi ham burned, så han mister altså en lille smule HP i hver runde. Sygt nok.
Den er også hurtigere end mig, selvom jeg er langt højere level. Den får lov til at angribe først. Au. Terrestrializing. Og jeg blev simpelthen paralyzed. Så jeg har en mulighed for ikke at kunne bevæge mig. Det kunne jeg så heldigvis. Vi skal helt sikkert hen og heal herefter, så vi lige kan få det der paralyze af igen. Terrestrializing. Vores Pormy er faktisk højere end hendes Pormy. Alright. Good times. Tak for det. Fornøjelse. Man, I can't believe how fast you're improving. Nej, jeg ved det. Jeg er rigtig dygtig, faktisk. Jeg er rigtig, rigtig dygtig. Hvornår får jeg lov til at terrestrialize Pokémon? Du kan ikke terrestrialize din Pokémon endnu. Okay, prøv at rub it in my face, din blærerøv, mand. Okay. Så hun giver mig nogle revives, så jeg kan genopleve min Pokémon. Jokes er på hende, fordi jeg har ikke nogen døde Pokémon. Det er kun hende, der har. Så. Men her der er døren til skolen. Jeg skal lige hen og heal først i hvert fald. Alright. Så snakkes vi bare ved senere. Så går døren op. Får jeg ikke lov til at heal først? Går vi simpelthen bare ind? Jeg gad da virkelig godt at heale mine Pokémons. Altså jeg har en Fuecoco, som har meget lidt HP og er paralyzed. Okay. Kæft skoleområdet. Campusområdet er der. Er der giga? Jesus. Kæmpe område. Alright. Og det deroppe, det må så være selve skolen. Det hele deroppe. Dope. Og det var ikke lang tid, du ville være væk fra mig. Hun var sådan lidt, jeg har lige nogle ting, jeg skal ordne, men så ses vi senere. Så kommer hun ind til mig igen. Altså, jeg har lige set dig. Det her, det er Mesagosa. Det er den største by i Paldea. Okay. Cool. Så det er simpelthen, så det er ikke bare en skole, det er faktisk en by, der er inde i det her slot, åbenbart. Okay. En hårsalon, hvor du kan ændre dit, det er bare sådan kosmetiske ændringer. Lidt ligegyldigt. Jeg har min grydefrisyr, det er jeg glad for. Hvad vil du gerne se først? Ja, skal vi simpelthen introducere os til de her ting? Altså, jeg har ikke brug for, at du tager mig til frisørsalonen. Altså, overhovedet. Jeg vil gerne sikre mig, at du ved, hvordan man terrestrializer din Pokémon. Det er faktisk ret sejt. Så nu får vi lov til det. Nå, okay. Amen. Hun er simpelthen sådan en tease. Jeg vil faktisk lige sikre mig, at du kan terrestrialize dine Pokémons. Men der er lige nogle ting, jeg skal gøre først, så vi ses. Okay. Amen for satan. Okay. Så vi skal mødes med hende foran skolen, når vi er klar. Pas på trapperne, de er no joke. Bare rolig, jeg er i god form. Okay, jeg ved faktisk ikke, hvor meget byen jeg gider se. Jeg skal i hvert fald ikke over til frisøren. Jeg skal ikke have noget mad. Jeg tænker egentlig bare, at jeg skal op til skolen. Og prøv at se ham, der kommer gående derhen med sin Pokémon. Kan I se, hvad folk de mener med frame rates? Det betyder ikke alverden for mig. Okay, jeg går ikke ud fra, at vi må fange Pokémon herinde i byen. Så vi løber bare videre. Jeg er egentlig ikke synderligt interesseret i at snakke med Gud og være mand. Jeg vil egentlig gerne bare videre. Kæft, et ordentligt sted der, mand. Alright, så jeg tænker bare, at vi går direkte mod skolen. Og ser, hvad det er for noget. Okay, trapperne, de er virkelig no joke. Er det her Team Rocket-agtige typer, som der jo er i hver spil? Er det dem? Ja, yeah. Don't you get it? Hvis du bare joiner Team Stjerne, så kan du skinne lige så klart som en vær. Åh, gud. Så Team Star, det er så dem, der svarer til Team Rocket, som er de her bad guys. Og der er jo tre main storylines. Der er at slå ligaen, så er der de her Team Star, og så er der at fange Titan Pokémon. Det er sådan de tre main questlines i spillet, og man kan selv bestemme, hvilken en af dem man tager først. Okay.
Og vi hjælper helt sikkert den her person med sådan, hey, back the fuck up. Kunne det her blive vores første double battle? Altså 2-mod-2 battle? Nej, det vidste jeg faktisk ikke, hvem fanden I var, og jeg er også pisse ligeglad. Okay, de bliver ret sure over, at jeg viser dem no respect. Nu bliver de sure på os og siger, vi skal battle. Men de går lige lidt længere væk først. Hvorfor har ham der armene bag hovedet, som om han skal til at modtage en sutter, eller hvad fanden var det? Du bliver udfordret af Team Star, håndlanger. Nej, det var den der, jeg prøvede at fange med det misdannede ansigt. Men så dræbte jeg den i one shot. Med bite. Joinks. Sig mig engang, der står sgu der under movesene, hvorfor nogle af dem der er effektive. Det synes jeg er fæsent. Det er jo sådan noget, man som Pokémon-nørd altså bare skal vide og research og finde ud af, hvad der er svagt over for hvad. Det synes jeg er lidt fæsent, at de giver en den information. Alright, Frue Coco er altså virkelig... Frue Coco bliver 15, sådan lige om lidt. Vi er rigtig tæt på level 16, hvor den udvikler sig. Ja, whatever. Oh. Alright. Så vores Ralts lærer lige et nyt move. Hypnosis. Alright. Cool. Det var ligesom det. Team Star, go suck it. Nu ser jeg stjerner. Jeg har da ellers ikke givet dig nogen både. Det var kun din Pokémon. Så det giver faktisk overhovedet ikke mening, det du siger, på nogen måde. Nå, okay, så er det simpelthen nummer 2 grunt, vi skal battle, eller hvad? Nej, okay, nu kommer vores KK'en hjælper. Okay. Det var dem, der startede det. Det var dem, der startede med at drille. Og hun siger, hey, stop med at drille. I går rundt og tvinger folk til at join jeres lille dumme herre, men det passer. Hey, på den, jeg tror faktisk, at hun vil... Terror Orb. Jeg gætter på, at Terror Orb'en skal bruges til at terrestrialize en Pokémon. Det er en orb, som holder poweren, der gør, at du kan crystallize, okay? Og det er så en blanding af crystallize og Terror Orb, så det bliver terrestrialize. Ja. Yeah. Okay. Men hvilke Pokémon kan det bruges på? Okay. Så de kan ændre typer af Pokémon, så man bruger den her orb på dem. Men kan jeg bruge det på alle Pokémon? Er det ikke kun nogen Pokémon, der kan terrestrialize, eller hvad? Meget sejt, vi får lov til at bruge det her. Jeg glæder mig til at se, hvordan Frue Coco ser ud, når han gør det. Young Goose. Okay. Okay. Pokémon, de kan crystallize. Ja, de kalder det terrestrializing. Mhm. Når en Pokémon terrestrializer, så ændrer dens type sig. Okay. Okay. Når du har gjort det, så vil du ikke kunne gøre det igen, før du healer Pokémon'en. Okay, så det er en one time. Du kan gøre det en gang, og så skal du hen og heal og rejuvenate, før du kan gøre det igen. Lad os da bare prøve at terrestrialize. Og hvad sker der så? Gør det rigtigt? Ja. Sejt. Wow. Får den lige sådan en lysekrone på hovedet. What the shit. Okay, det ser da helt gang ud. Hold da kæft, man. Det er sådan lidt semifjollet, men også lidt sejt. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skulle synes om det. Altså, den bliver... Jeg synes, det er meget sejt, det der med glas. Men jeg synes, det er sådan lidt, den skal have en lysekrone på hovedet. Det bliver sådan lidt weird. Hey, den har fået et nyt move. Incinerate. Det skal vi 100% lære. Lad os se her. Den nye move, Incinerate. Kan det egentlig bare erstatte vores andet Fire-type, eller hvordan? Lad os prøve at se her. Det her... Ember, the target is attack of small flames, og det kan være, at du bliver burned. Før skade, 100% accuracy. Hvad med det her? 60 skade.
Men brænder der kun, hvis du har en type bær. Okay. Jeg tror, vi sletter tackle for at få incinerate. Men jeg tror måske, incinerate det bare egentlig erstatter ember. Det slår bare 20 hårdere. Alright. Easy peasy. En level mere, og så udvikler vores Fue Coco sig altså. Very nice. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I har set den her video. Det var afsnit 2 af Pokémon Scarlet and Violet. Det er selvfølgelig Violet, vi spiller lige pt. Jeg håber virkelig, I vil like videoen. Nu skal vi så tilbage og charge den her Terror op, før vi kan gøre det igen. Men det er meget sejt, det vil sige, hvis man for eksempel er i en Liga Battle, eller midt i nogle rigtig svære træner battles, eller whatever, så skal man virkelig sådan, altså man skal time det der Terror Terrasalizing sådan rimelig, fordi at det er også nederen at gøre det, hvis så ens Pokémon bliver knockoutet, og så kan du ikke bruge abilities i resten af battlen. Så der er helt sikkert noget taktik i det, hvilket er meget cool. Jeg synes også, de der megaformer, der var i nogle af de tidligere generationer, det synes jeg var virkelig cool. Det der med Charizard kunne blive sådan en kæmpe mørklødet Pokémon-drager. Det synes jeg virkelig også var cool. Men nu må vi se. Gør klar til at bestige den værste trappe i hele verden. Altså, er den så slem? Ja, okay. Alright, ladies and gentlemen, tak fordi I set videoen. Vi ses i den næste. Love you.